Louise. Der var Louise. Skal du køre videre? Hvad rækker jeg med nu? Det ved jeg ikke. Eller skal vi ikke køre hele vejen ned? Hvad rækker så? Ja, fuck. Fuck. Nej. Du skal holde godt ved den. Ja, hvorfor har du ikke? Den filmer nu, du skal ikke trykke på noget. Hej. Far, kør nu, så kører jeg bag ved dig. Ja. Så kør. Det ville jeg have gjort. Bella. Det er fucking koldt til min hånd. Ja, det er så. Det er fint, far. Slut videoen. Ja. Jeg skal have varme nu. Vi tager bare lidt mere.